I næste afsnit af Anne-Vibeke Rejser, der kan du tage med på et meget spændende flodkrydstogt på floden Donau, som er Europas anden længste flod. Turen den starter i Rumænien ved Sortehavet, og herfra der sejler vi altså op ad Donau igennem flere forskellige lande, inden hele rejsen slutter i Østrig. Undervejs der skal vi selvfølgelig i land og se alle de forskellige steder, som vi kan besøge på den her tur. Jeg skal også tale med nogle af de andre danskere, der er her på skibet. Og så skal vi selvfølgelig også fortælle lidt om livet her ombord på skibet Vivaldi. Altså, hvordan er det i det hele taget at være på flodkrydstogt? Og det er selvfølgelig Anne-Vibeke Rejser her på DK4.